Kom nu for helvede! Læg ham ned! Læg ham ned! Kom nu væk! Ja da, ja da! Nu jeg tager dig! Hvordan jeg jokker op, det er jo på ham. Tag på det! Jeg havde ikke mere kanel eller noget. Det var slemt. Udo! For helvede, mand. Hvad er det så, man siger, Fred? Hey Kold, jeg har uniformen. Så nøjes med at skøle jakken, så dufter det jul hver gang. Hvor tror jeg, at jeg har taget mit tjenestuniform? Han kommer helt i julestemning. Ej, hvor? Jeg er ikke rigtig godt tæt på ham, som Nej. pose der. Nej, man er lidt nervøs. Du husker, hvordan My han tog det, ikke? Det var også nu på tide. Nej, det er Omkring nummer? Nej. Omkring nummer.